Nu blev klokken halv, og vi har 235 med. Hvor er det fedt. Til den her første live, det er også min første live, om to PhD eller not to PhD, hvor vi har dig med, Anton. Og jeg tænker, at vi lige skal kort præsentere os for de følgere, som måske følger med hos mig, men ikke hos dig, og omvendt. Ja, vil du starte? Det vil jeg gerne. Jeg hedder Anton. Jeg har fornøjelsen af at være professor på SDU i brug af lægemidler. Det er sådan den kække dagligdags version. Jeg tror, den formelt hedder det professor i farmakoepidemiologi og klinisk farmaci, men altså det skal man i hvert fald have brugt et par år i faget for at kunne finde ud af at udtale uden at få knuder på tungen. Vi har en mellemstor gruppe efterhånden. Vi havde en lille gruppe for nogle år siden, men vi er vokset fra de der 3-4-5 mand til nu at være en cirka 25-30 mand, afhængig af hvordan man tæller. Og altså en håndfuld PhD og nogle postdocs og nogle adjunkter og en anden professor og lidt forskelligt godt. Så vi er sådan efterhånden en halvstor gruppe. Og i det der PhD-space, så tror jeg nok, jeg har talt mig til, at jeg er på PhD-studerende nummer 23. Jeg har haft 8 eller 9 som hovedvejleder, og yderligere de der 14 stykker. Så... Hvor gammel er du, Anton? Jeg er 37. Ja, okay. Så ja. Der har været lidt fart på, hvad den går. Der har også nogle enkelte faktisk, som er startet som hovedvejleder hos andre, for at have dem på papiret, så da jeg først kunne få lov at være hovedvejleder, så kunne jeg få dem overflyttet tilbage til mig siden. Så der er lavet forskellige hacks i spil for at få det gjort. Men jeg har brugt en hel del tid på det, og bruger rigtig meget tid på det i det hele taget at understøtte yngre forskere, og holder en del kurser i to PhD og not to PhD, eller præ-PhD-kurser, forskningsprioritering af den slags. Så det er noget, jeg virkelig går temmelig meget op i. Så ret entusiastisk, da du tog fat i mig. Ja, det er jo fantastisk, at du vil være med og bruge tid på det her, helt free of charge og i din fritid. Ja, men jeg hedder Marie, og jeg har yngre lægeliv, og det har jeg haft i 4,5 år snart. Og så er jeg også læge. Og PhD-studerende lige nu på sidste år. Jeg er pt. 3,5 måneder fra at skulle aflevere min afhandling og afslutte min PhD. Dum. Jo, så det er med ja, hjertet op i halsen, det er forkert at sige, fordi min vejleder er rolig, og jeg er rolig. Så det skal nok gå, men jeg håber da, at jeg kan give nogle af de ting, jeg gerne ville have vidst fra start af videre sammen med dig, og måske også få nogle gode tips til fremtidigt arbejde, men måske også fremtidigt arbejde som vejleder, fordi det er jo noget af det, der følger med, når man har fået sådan en flot PhD-uddannelse her, som vi skal snakke lidt om. Og det leder mig jo egentlig rigtig fint hen til det første spørgsmål, som jeg tænker er ret vigtigt at få afklaret, inden vi går i gang, og det er jo egentlig, altså hvad er en PhD egentlig? Og det kan jeg se på mange af spørgsmålene, at det er der mange forestillinger om. Så måske du vil svare på den, så kan jeg supplere lidt. Jamen meget gerne. Og det er jo virkelig sådan et spørgsmål. Det er også tit det, jeg selv starter, når vi snakker om det her emne. Og hvis jeg skal være sådan rigtig kæk, så det der med en PhD, det ved næsten ingen, og ikke engang dem, der har lavet en PhD, er faktisk helt i stand til at fortælle, hvad det er. Det, der ligesom er grundlæggende misforståelse, det er en PhD er en opgave. Altså man skal skrive en PhD. Og det er noget med at skrive et eller andet meget langt dokument, og så har man lavet en PhD, og så har man fået en PhD, som om man sådan, så at sige får den med hjem, og så har man den der PhD, og har den på hylden. Men det er temmelig langt fra målet, og det er også en lille smule skadeligt faktisk, hvis vi tager den forståelse af det. En PhD er en uddannelse, og det giver selvfølgelig en PhD-grad som markering af, at man har gennemført den uddannelse, men det er altså først og fremmest et uddannelsesprojekt. Som en del af den uddannelse skal man alt muligt. Man skal skrive nogle artikler, og man skal sammenfatte de artikler i en afhandling, hvilket ikke er PhD'en, men det er PhD-afhandlingen. Så er der også nogle andre tekniske krav, man skal have kontakt til andre forskningsmiljøer, for eksempel. Og man skal have gennemført i en dansk kontekst, gennemført kursusaktivitet svarende til et halvt år, så der er også noget sådan formel uddannelse i det. Ja. Og så vil de fleste også sige, jo, så skal man undervise, ikke? Og det er faktisk ikke helt rigtigt. Teknisk set er det ikke en krav til PhD'en, det er noget, der ligger i ens ansættelse som PhD-studerende, for at universiteterne løber rundt. Men det er den samlede pakke. Og det er så intenst vigtigt at huske det her med, at det er en uddannelse forstået på den måde, at det ikke ret noget mening, at man hisser sig helt op over og siger, men jeg får ikke tid til at lave min PhD. Det hører jeg hele tiden. Jeg har ikke tid til at lave min PhD. Hvad laver du? Jamen, jeg er i gang med det her andet meget spændende projekt, som jeg bliver virkelig klog af. Men så laver du også din PhD, selvom det ikke var det paper, vi aftalte, du skulle lave til at starte med. Så den der sådan forståelse af det med, at det er en uddannelse, og whatever, der gør dig klog på de 3 år, og lærer dig noget forskningshåndværk,
Det er sådan set en glimrende del af PhD'en, om det så var prædefineret eller ultimativt kommet med i afhandlingen, eller nej. Så Ja, men det det er tror jeg, du er sådan den helt ret i. undervisning. Og jeg tror, for mange læger, nu kan jeg jo kun snakke på den del, så bliver det meget fokus på de der artikler, der nu er aftalt, og det er ligesom, at det er det, der er hele hoveddelen i det. Men man kan sige, det er jo så vigtigt, at man lærer de her processer undervejs, og lærer, hvordan man gør tingene rigtigt, og hvordan man, ja, hvad kan man sige, laver ordentlig forskning undervejs. Fordi det er jo det handler om, og det er jo det, man skal kunne, når man er færdig med sin PhD-uddannelse. Så det var godt, at vi lige fik det på plads. Ja, jeg kan kun ikke genkende til det. De fleste i min familie, de tror, det er en meget, meget stor opgave, jeg skal lave, som tager 3 år. Så og det kan godt være lidt svært at forklare, fordi man jo slutter af med en afhandling, ikke? Men ja, jeg tænkte på, at jeg lige ville fortælle lidt om, hvordan jeg overhovedet endte med at lave en Ph.D. For jeg kan huske, at vi snakkede sammen om, hvordan vi skulle forberede den her live, så sagde du, at det er jo meget forskelligt, hvad folks motivation for at gå ind i sådan en Ph.D.-uddannelse det er. Og for mig var det jo rigtig meget, det var simpelthen et tilfælde. Det startede med mit kandidatspeciale, og så spurgte min vejleder mig direkte, om det var noget, jeg kunne have lyst til at fortsætte med som en Ph.D. Og det sagde jeg ja til, uden at tænke mig særlig meget om, og faktisk uden helt at vide, hvad jeg gik ind til. Og det handlede rigtig meget om, at jeg havde en forestilling om, at mit kandidatspeciale, det var noget, der bare skulle overstås. Jeg skulle aldrig forske, jeg skulle være ren kliniker, jeg skulle slet ikke have noget med forskning at gøre, fordi det var kedeligt, og det var ikke noget, jeg sådan synes var særlig, hvad skal man sige, sådan intriguing, hvad hedder det? Det var ikke særlig, ja, interessant. Du har rigtig været i Australien i flere måneder her. Det er faktisk frygteligt, fordi min hjerne tænker på engelsk. Så det sagde jeg ja til, og det handlede primært om, at jeg var glad for min vejleder, og jeg synes, vi havde en mega god relation, og så blev jeg jo fascineret, hvad kan man sige, på grund af hendes begejstring for det emne, jeg beskæftiger mig med. Og det er jo også noget af det, vi skal snakke om senere, det her med vejlederrelation, som har været fuldstændig afgørende for, at jeg overhovedet gik ind i det her. Ja, og jeg havde nok aldrig set mig selv som sådan en, der skulle have en Ph.D. Nu lige for at referere til lidt noget af det, du snakkede om, da vi snakkede sammen inden. Og så var det helt ærligt også på daværende tidspunkt, fordi at jeg godt var klar over, at det kom til at blive nemmere for mig at få en hoveduddannelse i pædiatri, hvis jeg havde en Ph.D.-uddannelse bag mig. Dengang troede jeg, at det handlede rigtig meget om selve, hvad kan man sige, artiklerne. Men nu er jeg jo blevet klogere. Det gør det også. Men det handler også rigtig meget om de kompetencer, man opnår undervejs, hvor du får dækket rigtig meget ind af det, der hedder de 7 lægeroller, som er det, mange af vores jobansøgningsrunder er bygget op omkring. Ja. Og fordi jeg også kendte min vejleder på forhånd, så har jeg også selv haft en rigtig stor del i at designe projektet. Så jeg har selv været med i en år, jeg har selv skrevet hele protokollen. Så derfor har jeg også haft stor indflydelse på, hvad den skulle indeholde. Og det kommer jeg også til at sige flere gange, at det har været en kæmpe fordel på mange måder. Så vi kan måske på den måde indlede lidt om, hvad er det egentlig, man skal overveje, inden man går i gang med sådan en Ph.D. Nu har jeg jo sagt lidt om mine overvejelser. Jeg synes, det her med, som du siger, med, for dig var det egentlig lidt et tilfælde, fordi det var ligesom det, der ligesom pludselig var en mulighed. Så gjorde du det, fordi du var nysgerrig, der var noget, hvor relationen gav mening. Ja. Det er jo fascinerende, ikke? Fordi det er enormt mange år af dit liv, du pludselig ender med at kaste efter det. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så er det de der Ph.D.-projekter, som starter på den der, i virkeligheden, der oftest ender med at gå allerbedst. Altså, jeg får forholdsvis mange henvendelser. Hvis man medregner sådan internationalt, så er det vel sådan en om ugen, eller sådan noget, på nogen, som godt kunne tænke sig at lave en Ph.D. Og de fordeler sig i alle kategorier, ikke? Men nogle af dem, som jeg er allermest nervøs ved, og det var også det, som du refererede til, det er folk, som, og jeg mener det her sådan helt bogstaveligt, som med rank ryg siger, at jamen, jeg skal skrive en Ph.D., fordi jeg har sådan altid set mig selv som typen, der havde en Ph.D. Ja. Og det bliver sagt lidt som om, at det er sådan et salgsargument, vi er sådan lidt tæt på at sige, okay, så jeg er ikke sikker på, at jeg ved, hvad det betyder, men jeg tror ikke, det er motivationen, som er lige den, der sådan ringer hos en klokke hos mig. Der er rigtig mange grunde, og
for eksempel man skal have den for at komme ind i et speciallægeforløb, eller sådan noget i den genre. Men jeg tror, at det, som er det mest interessante i det her, det er det med vejlederrelationen. Altså, hvor er det, man finder en eller anden måde at arbejde på, hvor der er noget resonans. Hvordan man så at sige har noget, også et rum, hvor man kan føle sig tryg i. Det er jo noget af det, vi skal snakke om lige om lidt, hvordan man har et godt forløb, når man først er kommet i gang. Ja. Og så tror jeg, hvis det virkelig skal være sådan lidt omvendt, så den vigtigste ting at undgå, det er at blive alt for fascineret af det, at man får et tilbud. Det kan meget hurtigt blive enormt, sådan, man føler sig enormt beæret. Ikke? En eller anden professortype siger, ved du hvad, skulle du ikke være sådan typen, der kunne have lyst til at lave en PhD? Hvem mig? Nej, det er det da nok så. Og så er det næsten ligegyldigt, hvad det er for en elendig chance, ham her gutten kommer og tilbyder dig eller hende, for den sags skyld. Jamen, så er man ligesom lidt på, fordi man pludselig tænker, jo, det kunne da godt være, uden i virkeligheden at forholde sig til, hvad det er, man bliver inviteret ombord på. Det kan jo godt være godt, hvis det er lagt til rette for en, også selvom man ikke selv nødvendigvis kan lave det hele om, eller sådan få lov til at forme det. Men en eller anden sådan fornemmelse af det her, det er nogen, hvor man gider hinanden som projekt, fordi PhD'en jo ikke er en afhandling. PhD'en er en uddannelse af et menneske. Og jeg vil sige, min motivation for at uddanne PhD'er, det er jo, at jeg er enormt fascineret af at få lov til at arbejde med de her mennesker, som jo bliver selekteret på, at det er nogle spændende mennesker, som kan nå noget. Hvis man ligesom kan finde det, man kan se hinanden i det mere end at, jeg har det der store projekt der, nogen skal køre den trial, kunne det eventuelt være dig? Det er en farlig en at starte ud på. Ja, det er jeg helt enig i. Eller, altså jeg ved det jo ikke, jeg har jo ikke prøvet det, men jeg synes, at det er vigtigt, at man selv har en eller anden grad af involvering i det projekt, man skal i gang med, fordi ellers, som du siger, det er utrolig mange år at kaste efter sådan en, altså du lige pludselig tager dig selv ud af klinikken. Det er mange år at sidde med noget, hvis det ikke er noget, man tænker, der giver mening, eller noget, man har et eller andet drive for. Så det er lønnen er lidt dårlig, og timerne er mange og sådan lidt. Men omvendt kan det selvfølgelig også passe godt ind. Det er jo så måske også en ting, det kan hurtigt blive lidt sige upopulært, men det kan hurtigt blive en lille smule utraditionelt at sige, at det er en del af det, eller være eksplicit om, at det er en del af det. Men det der med, hvordan det passer ind i familielivet, det er jo trods alt nogle projekter, ikke alle, men nogle PhD-projekter er meget fleksible stillinger. Det kunne også være, at det var det, man tænkte, men inden mine børn skal starte i skole, hvor det ikke lige er en mulighed at fitte 3 måneder et eller andet sted hen på den anden side, så kunne det være nu, vi som familie skulle passe det ind, eller altså, der kan være mange overvejelser i det, og selvfølgelig er det ikke alle PhD-projekter, som rimer på fleksibilitet, men det er altså trods alt ofte sådan. Jeg synes, det er fedt, du faktisk lige italesætter det der, fordi jeg tror, det er sådan lidt tabu for mange læger at sige, at det er et rigtig rart outbreak fra de der hardcore kørende vagter, hvor man skal planlægge alle 3 måneder ud i fremtiden, og det er umuligt at få 3 ugers sammenhængende sommerferie og sådan noget. Så det er så fedt, du lige smider den op også, at det kan også godt være en motivation for at gå ind i det. Men det er faktisk meget sjovt, fordi der er lige kommet et spørgsmål i chatten. Skal vi tage dem lidt undervejs, Hans? Ja, det synes jeg. Og jeg synes faktisk, det passer meget godt lige nu. Der står det her, hvordan ved man, om det er en elendig chance, man bliver tilbudt? Jamen, mit bedste råd, det er jo skide godt spørgsmål, og kan man vide det fuldstændig foran, det kan man ikke. Nej. Men mit bedste fif til det er, at man prøver lige at gøre sig sådan rigtig aktivt umage med at lade være med at føle sig alt for smiret over, at man fik tilbudt noget overhovedet. Og så lige få taget den der vurdering af, okay, hvad var det så egentlig, jeg bliver bedt om her? Og det kan ikke afgøres nemt, det er jeg helt med på, det er ingen garanti, men prøv at frame det som spørgsmålet, hvad er tilbuddet her? Er det en, der gerne vil uddanne dig, eller er det en, der har noget, du skal løse for vedkommende? Det vil jo lige præcis altid være en kombination, ikke? Men er det mest, der er et eller andet, der er gået i lige, Gud kommer og slukke det, eller er det mest, du er faktisk meget spændende, du og jeg snakker godt, og vi har en god forståelse for, jeg tror, du kan blive til noget. Ja, og måske også lidt en mavefornemmelse. Jeg er jo meget en mavefornemmelses type, så hvis man har en god mavefornemmelse med det, så skal man i hvert fald lige måske kigge lidt ekstra på det, hvor hvis man ikke har, så skal man måske sige, Og man skal reagere på den der tidligt, ikke? Fordi når man først er kommet halvt i noget, så pludselig føler man, nu har jeg investeret så meget. Jeg holdt et præ-PhD-kursus for noget tid siden, med i øvrigt en kandidat, som jeg kender, eller der var mange jo, men en af dem var en kandidat, jeg kender ret godt. Og han skrev til mig et halvt år efter det der kursus, at nu han altså måtte tage konsekvensen. Han havde selv skrevet protokol, men han var sprunget fra
svartiden fra vejlederne var kommet op på den forkerte side af 14 dage. Og det kunne for eksempel være sådan en lille konkret markør, der hedder, hvis de ikke kan tage sig sammen til at svare inden for 2 uger i en kritisk fase, så er det måske et sted, man skal passe på. Og det kan jo egentlig lede os rigtig fint hen til næste. Jeg kan også se, der er kommet et spørgsmål mere i forhold til godt projekt og god vejleder. Hvis vi skal snakke lidt om det her med valg af vejleder, hvordan går man lige til det? Altså for min del var det jo enormt heldigt, at jeg bare havde en sindssygt god kemi med min specialvejleder. Men det er jo ikke sikkert, at man har haft det, og man tænker, gud, her skal jeg bare i hvert fald overhovedet ikke skrive Ph.D. Hvis man så stadig har lyst til at tage en Ph.D.-uddannelse efter et måske et træls kandidatspecialforløb, hvad stiller man så op? Det er en lille smule kægt, ikke? Men det der med svartiden for eksempel, ikke? Altså nogen, som rent faktisk virker til at ville det her, og ikke kun ville det, men også virker til at have muligheden for at prioritere det. Der kan godt være rigtig sympatiske, rigtig dygtige vejledere, men hvis man sidder i et sted, hvor ens kliniske arbejde eller andet gør, at man dybest set ikke rigtig har muligheden for at yde den sparring, der nu engang skal til at give en god uddannelsesrum, eller skabe et godt uddannelsesrum, så skal man passe på. Så det er altså noget med at finde nogen, som virker til at ville det der uddannelsesprojekt. Et sted, hvor man har muligheden for, og igen nu, jeg gør mig umage for at lægge brødkrummer ud til det, vi skal snakke om lidt. Også et sted, hvor du føler dig tryg. Ja. Fordi lige efter den der med at blive smiret, hvis man bliver smiret, så er man også på vej ind i en relativt uligeværdig relation, hvor at, jamen hvis du siger, så må jeg hellere. Og det kan, selvfølgelig er man ikke lige så dygtig som sin vejleder. Det ligger ligesom i konceptet. Det er jo en mentorrolle. Men hvis man er i udgangspunktet lidt i tvivl om, hvordan man egentlig skal gå til det her menneske, som man skal arbejde sammen med i en længere periode, så har man en udfordring. Fordi det jo meget går på, jamen, hvordan kan man egentlig søge hinanden. Når vi nu snakker vi meget sådan vejleder, men det er jo ikke bare vejleder, det er jo også vejlederens gruppe. Hvad er stemningen der, hvis det er en, der sidder med en større gruppe? Er det her et sted, hvor de Ph.D.-studerende virker til at ville hinanden og samarbejde på den slags, eller er det her et sted, hvor man tænker, det er da vist lidt hver mand for sig selv her, kan jeg da godt mærke på det hele. Ja. Altså at man får tænkt over, hvis jeg skal bruge 3 år i det her miljø, for at jeg bliver klogere, er det her så et sted, hvor jeg kan lære noget af at være 3 år. Og igen er vi jo lidt tilbage til det grundspørgsmål. Ikke, kan jeg lave de der 3 studier, vi har snakket om, at skrive en god afhandling? Forkert spørgsmål. Kan jeg blive klog af at være her? Er det her et sted, hvor vi snakker sammen og støtter hinanden og lærer? Altså sådan, er det et godt læringsmiljø? Ja. Igen er du fra deres valg af kliniske afdelinger, hvis vi nu skal blive i lægeverdenen. Ikke? I ved sgu godt, hvad for nogle uddannelsesorganisationer man godt kunne tænke sig at være den unge læge i, og hvad for nogle afdelinger man ikke har tænkt sig at være den unge læge i. Og prøv at bruge de samme metrics, når I tænker over, hvad er det så egentlig, der fungerer som uddannelsessted på det videnskabelige. Og så skal man måske også gå ind og prioritere lidt, hvad det er, der er vigtigt for en, tænker jeg. Er det vigtigt, at man har en meget sådan internationalt anerkendt vejleder, og måske en co-vejleder, som er lidt mere egentlig primus motor, eller hvad er det, der er vigtigt? Er det svartider? Er det selve projektet? Er det den forskningsgruppe, man bliver en del af? Og så måske altså sådan lidt struktureret, det kunne jeg måske godt ønske mig, at nu var jeg ret heldig igen, men have prioriteret det lidt mere, og tænkt, hvad jeg egentlig synes var vigtigt. Men det handler måske også om, at jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg egentlig ville synes var vigtigt, da jeg startede. Jamen, så vil jeg mig spørge et spørgsmål over til dig, men inden det, så svarer jeg lige på, hvad jeg tror, der står fru Larsen. Fantastisk navn. Det her med, hvad gør man egentlig? Altså, kan man bakke ud? Ja, man kan godt bakke ud. Du bliver ikke blacklistet på Ph.D.-skoler, hvis du rent faktisk siger, at det her, det kommer ikke til at spille. Og dybest set vil jeg sige, så vil jeg også til hver en tid som vejleder hellere have, at man får taget en snak relativt tidligt, end når man først har brændt halvdelen af fundingen af, og så står man med hverken det ene eller det andet i hånden. Ja. Så man kan godt stoppe et forløb, man kan også godt, og det er jo tit der, man når det at sige, de her indledende forhandlinger, der hedder, okay, nu har vi sådan lavet en protokol, og vi skal til at lave de første par ansøgninger, så er det et godt tidspunkt lige at sætte sig ned, og man skal mærke efter. Det er en formulering. Jeg er jo stor fan af den gode Svend Brinkmann, og som han siger, det der med at mærke efter i maven, skal man huske, maven er mestendels fuld af lort. Man skal også tage den lidt intellektuelle analyse en gang, hvor man siger, okay, men skal jeg leve 3 år med en svartid på 14 dage, så bum. Altså man ligesom forholdt sig til det. Så nej, man kan godt bakke baglæns. Men det der vil lige spille tilbage til dig, det der med, så nu sidder du og skriver sammen og sådan noget, ikke? Inden vi går til hele det her, hvordan man sådan bygger den op og har den her med den gode daglige uddannelsesrelation. Når du nu sidder der og kigger tilbage, hvad
Hvad er du så blevet klogere på? Nu var du heldig, men der må alligevel være nogle ting, som du har taget med dig, som har virket godt. Ja, altså der har både været nogle ting, som jeg gerne ville have gjort anderledes, og der har også været nogle ting, som jeg er blevet bedre til undervejs, som jeg godt kunne have tænkt mig, at jeg havde været god til fra start. Jeg tror, der er nogle ting, der havde været nemmere. Men jeg tror, noget af det, jeg gerne vil fremhæve, det er faktisk noget af det næste, vi skal til at snakke om. Det er det der med at turde være usikker, og turde sige, jeg forstår faktisk ikke, hvor det er, I vil hen med det her projekt, eller jeg har brug for, at I udspecificerer det noget mere for mig, eller hvad det nu lige kan være. Men grundlæggende det der med at ture og være usikker omkring noget. Må jeg så ikke lige sætte den på banen først, så kan du få lov at komme med et par konkrete eksempler på, hvor det så har spillet ind. Fordi det der med, som vi skrev, tror jeg nok i et eller andet post, vi lavede, der vi forsøgte at reklamere for det her, så var det her med forfængelighed. Ja. Hvis jeg skal pege på en konkret ting, som virkelig er problemmødt i bestemte ental, så er det, at man jo går ind i en i udgangspunktet uligeværdig relation, sådan rent fagligt. Og hvis der er forfængelighed i det mix, så er det, undskyld mit franske, kraftedeme op ad bakke at få gjort noget ved det. Og det bliver en lille smule historisk her, men bare lidt fra min egen rejse i det, for jeg har jo haft en håndfuld PhD-studerende, og det var også rigtig fint. Og på et tidspunkt så blev jeg forskningsleder over på Sygehus Apotek Fyn, hvor man startede sådan en forskningsinstitution eller en forskningsgruppe fra bunden i en ikke nødvendigvis speciel forskningsaktiv organisation. Og jeg fik en lille bevilling til at få ansat min første medarbejder, og det kørte rigtig fint. Og der havde sådan en sjov oplevelse af, at det gik jo bare, ikke bare lidt fint, det gik voldsomt fint. Altså hun blev virkelig dygtig, virkelig hurtigt, og det, hun er kvik i pæren, hun hedder Karina, hun er blevet min chef siden, så man kan sige, det er jo også gået udmærket for hende. Hun er dygtig, og hun er også hårdt arbejdende og sådan noget, det er ikke det, men det gik alligevel påfaldende effektivt. Og så slog det mig, at der var, hvis jeg skulle sidde og sige, hvad gjorde Karina anderledes end alle de andre PhD-studerende, jeg har haft, så var det, at hun faktisk gjorde, som jeg sagde. Og det lyder måske en lille smule sat på spidsen, men det gjorde hun. Hun gjorde præcis det, jeg bad hende. Og godt ved, hun brokkede sig nogle gange, så mener du virkelig, jeg skal prøve det der? Jamen, det prøvede det, og så gjorde hun det, og så blev det fint. Og hvorfor det så anderledes forskelligt, det gik jeg så tænkt længe over, og så kom jeg på den her lille øvelse, som jeg siden har kastet flere hundrede PhD-studerende ud i. Det er et meget simpelt spørgsmål. Tag nogle PhD-studerende, så spørg dem, hvis du var på en konference, og du sad med din vejleder, du hørte et oplæg, det var ikke lige jeres emne, det lå sådan lige ved siden af, ikke? Og I hørte et præsentation, og bagefter siger vejlederen til dig, tag lige og brug 2 timer på lige at finde de slides, find hovedreferencen, lige skriv 8 linjer om, hvad det var, vi har hørt, og send det lige rundt til hele gruppen. Du skal ikke bruge lang tid på det, det er bare for, at folk lige får en hurtig orientering, så kan de selv grave ned i det, maks 2 timer. Ja. Og spørgsmålet er så, hvor lang tid har du tænkt dig at bruge på opgaven? Det er jo virkelig dumt spørgsmål, fordi det ligger i opgavebeskrivelsen, maks 2 timer. Men, altså, når jeg har spurgt flere hundrede PhD, så jeg har ikke givet regne p-værdierne ud her, men jeg har snævre konfidensintervaller til at sige, at langt de fleste, i størrelsesorden 70%, de siger, at de vil bruge cirka 8 timer på opgaven. Ja. Og det er vel så at sige, at når du siger, at det du godt kunne tænke dig at have været blevet bedre til, det var at kunne sige fra og sige, det her, det forstår jeg egentlig ikke. Men det tør man ikke nødvendigvis. Og det er jo intenst frustrerende, når man som vejleder godt kunne tænke sig at komme ud over stepperne. Der er 2 mekanismer i det. Den ene er den oplagte. Jeg kunne godt tænke mig at virke dygtig. Jeg vil gerne virke dygtig i min vejleders øjne. Men virkelig den hyppigste årsag, folk siger, det er, men det er fordi min vejleder ikke kan klokken. Så når han siger 2 timer, så mener han 2 vejledertimer. Eller når hun siger, skriv det her så hurtigt du kan, så mener hun så hurtigt hun kan. Og så må jeg tage på mig, uden at fortælle min vejleder det, at kompensere for hendes, eller hans misforståelser. Og så må jeg jo hellere for eksempel bruge 8 timer, fordi så bliver det svaret cirka til 2 af min vejleders timer, og det var nok det, han mente, tror jeg nok. Og det er jo sindssygt, ikke? Fordi når vejlederen så bagefter ikke helt ved, hvor meget man kan nå på 2 timer, ja, så er det jo fordi, man systematisk er gået og taget røven på vejlederen i en længere periode. Okay? Ikke? Og så vil jeg sige, at som vejleder, det er jo fuldstændig at prøve at vejlede folk igennem sådan en dobbeltlæs æderduenstyring. Jeg skal stå sådan og råbe og skrige og sådan prøve at få folk i den rigtige retning, selvom folk faktisk kompenserer den gale vej. Og for mig er det et udtryk for forfængelighed. Altså det her med, at man dybest set prøver at opretholde en eller anden facade, og man lærer bare ikke ret godt, hvis man prøver at opretholde en facade. Det var det, Karina ikke gjorde. Hun prøvede de ting, jeg kastede ind ud i, og jo mere vi har sat fokus på det her, jamen jo bedre synes jeg faktisk også, at vores forløb bliver. Det der med at sige, vi bliver simpelthen nødt til at være
brutalt ærlige over for hinanden i forhold til, hvad kan du ikke, hvordan skal vi lære det? Og vi var nysgerrige. Jeg forstod det ikke. Gider du forklare mig det igen, spørgsmålet? Ikke? Og nu tillader jeg mig at antage, at jeg så kan sige, så var det sådan noget, du var på vej ind i lige før? Jamen det var det 100%. Fordi men jeg tror faktisk en vigtig ting, i hvert fald sådan set, hvis jeg skal kigge tilbage på mig selv som helt ny PhD-studerende, som kun havde lavet et kandidatspeciale, og jo gerne ville gøre det så godt som muligt, fordi nu havde min vejleder spurgt mig, og du ved, alt det her, ikke? Som taler lige præcis ned i det der. Det var, altså jeg tror, det havde været en stor fordel for mig, at det var blevet italesat. Det der med at sige, når jeg siger 2 timer, så mener jeg faktisk 2 timer, og så må du lave det, du kan nå på 2 timer, og og så må vi se på det derfra. Det tror jeg havde været en stor hjælp for mig. Jeg er blevet bedre til det med tiden, og blevet meget mere sådan, det skete også lidt mod hen i slutningen af medicinstudiet, at hvis der var noget, jeg ikke forstod, så var jeg nødt til at spørge. Det gjorde jeg ikke i starten, men det kom, og det er også kommet her hen mod slutningen, ikke? Og det har jo gjort nogle ting betydeligt meget nemmere. Og det er jo en ting, jeg kan godt selv høre, at jeg lyder som om, jeg har meget grå hår og er blevet meget gammel her, men dengang far var ung, altså dengang for 10 år siden, da jeg startede med at undervise, der var der simpelthen mere liv i en forelæsningssal. Folk turde stille flere spørgsmål. Jeg kan tydeligt mærke det, bare på de 10 år, jeg har undervist og haft studerende. Det her med at holde barrierer også op over for hinanden i et rum, det bliver værre, at vi har sværere ved at få unge kolleger til at tage fat i hinanden, bruge hinanden, husk at spørge, jamen jeg har ikke så meget lyst til at spørge, fordi de virker travle. Okay, men altså det siger I alle sammen om hinanden, og I siger også alle sammen, at I gerne vil bruges mere, kunne vi lide. Altså der er meget barriere i det, og det at bygge et miljø, og det at finde et miljø, hvor man så rent faktisk tør bruge hinanden og være, jeg mener jo ikke sårbart, ikke fordi man skal sidde og du ved sådan, men min hund er død, og jeg har det dårligt. Altså det må man også, hvis man har lyst, men det er mere det, man er fagligt sårbar. Altså, jeg havde en prægraduat, som så fint illustrerede det. Hun var prægraduat i vores gruppe, ikke hos mig, og hun illustrerede det så fint med, at hun siger, at som en del af hendes prægraduat forskningsår, så var hun ude på fødeafdelinger. Og så havde vi snakket om det her, så var hun blevet opmærksom på, at hun fik et enormt stort fagligt udbytte af at være på en fødeafdeling, når der ikke var en læge til stede. Hun er selv mediciner. Men i det, for så spurgte hun jo, hvad er det? Hvordan gør man det? Hvorfor gør man det? Hvad er det for en instruks? Men i det øjeblik, at der var en læge til stede, så jeg må hellere lade være med at udstille, at jeg er i tvivl om, hvordan man gør tingene på en fødeafdeling. Og så var hun der i 8 timer og fik ikke det helt store ud af det. Det er jo helt, altså, det siger meget om, og det tror jeg dybest set, det er den samme mekanisme, man kan forestille sig, når man pludselig er i en sådan, ikke klinisk situation, men i en ren vejlederrelation. Det er der, hvor man tør sige, hvad pokker, hvordan gør man det her? Hjælp mig lige. Ja, lige præcis. Men desværre så tror jeg også i hvert fald for lægernes vedkommende, nu læste vi en artikel i Ugeskriftet faktisk om det her med, hvordan man tager imod nye læger, og en hoveduddannelseslæge i almen medicin, som var meget frustreret over den måde, der blev talt til de yngre læger på, og det her med, at hvis man ligesom lagde op til, at man gerne ville have noget uddannelse og noget supervision, så kunne man næsten sådan føle sig set ned på. Og jeg tror, det er også lidt en kultur, vi godt kan tage med os over i den her vejlederrelation. Men det skal vi på en eller anden måde have gjort op med, fordi vi får jo ikke, vi skal jo have nogle dygtige forskere ud, og det får man ikke ved, at man sidder og okser rundt i det hele selv. Selvfølgelig skal man det med nogle ting, men sådan generelt skal man jo kunne spørge, og turde være måske ikke 150% damen, men måske kun 80%, hvis det er det, man kan nå, ikke? Ja, og så vil jeg lidt tilbage til et af de første spørgsmål igen. Hvordan finder man så den gode vejleder? Hvor er det? Jamen, et sted, hvor man tør. Ikke? Altså et sted, hvor man tror på, at der rent faktisk vil blive taget imod, hvor der er en mulighed for at blive uddannet. Og så kan man jo i høj grad selv være med til at lappe de andre huller, der måtte være. Lad os sige, at man siger, at her kan godt være tryg, men så er der måske nogle andre ting, der ikke nødvendigvis er, som det skal være. Hvad ved jeg? Det er en eller anden metode, man skal kunne, men som vejleder ikke nødvendigvis er ekspert i. Det kan man godt finde ude i byen. Ja, men hvad så, hvis man, jeg siger, det er meget lille miljø, jeg kunne godt tænke mig at være sammen med andre mennesker. Jamen, så finder man sgu en naboafdeling, og så laver man så en journal club, eller aftaler at sidde hos dem hver anden dag, eller et eller andet. Ja. Men det der grundlæggende tryk, er det her et godt læringsrum? For det er jo godt nok mange år, ikke? Jo. Og pludselig har man også haft en barsel ind over alt muligt andet, og så pludselig skal man alt muligt, så pludselig er det blevet 3 eller 4 eller 5 år. Ikke? Det er rigtig mange år investeret i det der med at finde
et trygt rum. Nu tænker jeg, at vi skal se, om vi kan grave ned i nogle spørgsmål. Jeg tror efterhånden, vi har fået så mange. Du har jo været effektiv og har indhentet en helvedes masse spørgsmål Ja, undervejs i men ugen Anton, også. jeg tænkte lige, inden Ja. vi går videre til spørgsmålene, om vi lige sådan, kan vi komme med nogle sådan helt konkrete redskaber til, hvordan kan man så gøre det her med at gøre, som vejlederen siger? Ja. Altså, jeg ved godt, det er jo selvfølgelig rimelig simpelt at gøre som vejleder, men har vi nogle sådan Det er det jo bullet ikke, points, vi kan åbenbart. trække ud? Nej, åbenbart ikke. Ja. Men har vi nogle bullet points, vi ligesom kan trække ud til det på en eller anden måde? Meget gerne. Jo, og det er jo lidt smule kægt at være vejlederen i den her samtale, og så sige, at det er sådan det her, det er, men det er altså rigtig meget et spørgsmål om, at man som studerende, så at sige, tør vise sig i det. Og jeg tror, der kan være en sådan lidt en forventning om, at sådan en vejleder, han er jo sådan blevet sådan en sat fyr, eller hun er blevet sådan en etableret dame, som på en eller anden måde gør tingene, som man plejer, og så er at det er jo nok bedst at prøve at gøre, som man plejer. Og det vil sige, det er jo både et spørgsmål om at være forfængelig, men også et spørgsmål om, at alle de ting, man er i tvivl om, så prøver man at se, om man kan regne ud, hvad er plejer. Hvordan burde man gøre det her? Jamen, skal du på konference, du skal holde et oplæg? Ja, jeg skal holde et oplæg på en konference. Jeg har ikke lige tid til at snakke med vejleder om det, men det man plejer er, at man holder en baggrund og en introduktion og et metode og et resultat og en konklusion. Ja, men plejer det ikke at være meget kedeligt? Jo, men jeg må hellere gøre, som man plejer, fordi ellers er der sikkert nogen, som tænker noget forkert om mig. Men husk lige, at jeres vejleder har jo også for 7-17 sider snorket sig igennem alle de der foredrag, og man bliver jo ikke etableret forsker uden at have en eller anden form for kreativ sans. Altså det kræver jo en eller anden form for kreativ tanke, sådan en virksomhed. Så i gennemsnit bliver det altså taget meget godt imod, når man sådan tør sige, undskyld, men jeg tænker lidt, at det kunne være fedt at prøve noget andet. Hvad siger du? At man rent faktisk tør udfordre det der pleje, fordi vi virkelig ofte jo prøver at fylde de her huller ud, men hvad vi ikke har fået at vide, så gør vi det samme, som man på en eller anden måde tror, alle de andre gør. Det er derfor, jeg har skrevet en artikel om det, det kan være, at vi kan linke til den i et eller andet tidspunkt. At det her med, at man er forfængelig, vidensforfængelig, men jo også, at man prøver at gøre, som man plejer det, hvor jeg plejer sådan at sige, mit billede på det, det er, at hvis man er i tvivl om, hvad man gør som PhD-student, så lægger man sådan øret over til mudstenen, og så prøver man at regne ud, hvad ligesom institutionen prøver at fortælle en. Ikke? Altså det er sådan sukkende fra alle de tidligere generationer af frustrerede PhD-studerende, så jeg må hellere gøre ligesom dem. Yeah. Så bliver det sådan lidt selvforstærkende. Så gå åben til, og så rent faktisk stille spørgsmål, i stedet for at antage, at jeg må nok hellere lave en kedelig præsentation. Jeg må nok hellere have rigtig meget tekst på min slides. Jeg må nok hellere sørge for at gå 2 minutter over tid for at få alle detaljerne med, for nu at blive præsentationsgamet, eller hvad man nu ellers gør. Altså man rent faktisk sådan tør sige, hvordan vil du gerne have, kunne vi gøre noget andet? Hvad tænker du, jeg skal gøre her? Hvordan skal jeg lære det her? Stille spørgsmål. Hvis jeg må slutte af med en note på det, inden vi går over til spørgsmål, så er det faktisk det der har været den største game changer i min arbejdsglæde som PhD-studerende. Det var, da jeg begyndte at gøre, som jeg selv synes var en god idé. Fordi at jeg også havde en vejleder, som understøttede det der, også selvom jeg indimellem har fået nogle, sådan plejer vi ikke at gøre, fra nogle af de gamle professorer og på diverse afdelinger, hvor jeg har holdt præsentationer, hvor jeg på et tidspunkt begyndte at starte med at komme med konklusionen først, simpelthen for at gøre noget helt andet. Og det var der nogen, der synes var meget mærkeligt, men det har været en kæmpe game changer for min arbejdsglæde, og det er ikke bare i præsentationer, det er på flere planer, så det kan jeg bare kun anbefale. Og bare for lige at se, du har også fået mere ros, end du har fået ballade. Er det ikke rigtigt? Hvad siger du? Du har fået mere ros, end du har fået ballade, trods alt også. Jo, 100%. Det er fordi, altså jeg laver blandt andet nogle relativt kreative posters, og jeg kan da godt huske en gang, en i øvrigt kreativ sydamerikansk kvinde hiver mig til side og sagde, hvad forestiller du dig, hvis alle lavede sådan nogle posters? Prøv at forestille dig, hvordan det ser ud. Prøv at forestille dig det. Ja, det er jeg også ked af. Jeg tænker faktisk, at det bliver ret pænt, men det tænker jeg ikke var det, hun ville høre mig sige det. Men der er jo, så en gang mellem rammer man selvfølgelig noget. Men det, at man jo er en gruppe, og man er en del af en forskningsgruppe, eller en relation med en vejleder, man rent faktisk sådan siger, nu prøver vi sgu et eller andet her. For fanden da også, fordi det er forskning, vi snakker om. Altså man kan jo ikke, prøv at forestille dig, at man ligesom etablerede som sådan en standard, at alle forskere skulle søge konventionen og ikke gøre noget nyt og ikke tænke en kreativ tanke. Jeg tænker, vi vil få en udfordring med vores forskningsoutput på et eller andet tidspunkt, hvis vi lader det sådan ramme ned over det. Så tør, giv den gas. Ja. Skal vi køre nogle af spørgsmålene, der er kommet op her? Der er kommet et der her, hvor der står gode råd til opstartsfasen af Ph.D., hvis man ikke kender sin vejleder super godt.
Jamen, i virkeligheden har vi sådan lidt, hvis jeg tillader mig lige at tage sådan lidt en gruppering af nogen, der er også det her med, hvordan kommer man egentlig ind i det, hvis man ikke Ja, nødvendigvis har skabt ja, relationen allerede, eller for den skyld, hvor meget forskningserfaring skal der til, inden man begynder. Jeg fik også et andet sted, skal man have gode karakterer for at komme i gang, eller ja. altså, og helt overordnet set, hvis man er rimeligt velfungerende, jeg vil sige, det er jo ikke alle, der ultimativt får lavet en PhD, men hvis man er bare nogenlunde dygtig og har nogenlunde interesse for sit fag, så er det sådan set en mulighed, hvis man er vedholdende nok på det. At det er ikke et spørgsmål, om man skal være heldig og finde det der ene opslag, og så var det ligesom sådan et swing og miss, der kommer også nogle andre gode. Det er et spørgsmål om at få skabt de relationer ind imod de potentielle vejledere, der nu engang kan være. Selvfølgelig kan der være rene opslag, her skal vi have løst den her opgave, du kan søge PhD'en udefra. Ja. Men altså af mine 23, så det er en, der har været sådan, så det er et fåtal. Ja. Men få bygget de relationer, sige, hvor er det egentlig, man godt kunne tænke sig, om man så arbejder klinisk på afdelingen, eller man får taget den kontakt, jeg har den her idé, jeg godt kunne tænke mig. Altså at komme ind og få skabt relationen. Om det så bliver den der idé, man bringer til torvs i den indledende snak, som ultimativt bliver PhD-projektet, det er stærkt usandsynligt, faktisk. Det må man faktisk sige. Altså, og hvis det endelig skulle være det, der blev PhD-protokollen, så ender du med at lave en PhD om noget andet, selvom du troede, det var den protokol, du havde skrevet. Men rent faktisk at få kastet sig ud i de der sådan indledende relationer. Og det gælder jo også, hvis man så har skabt den indledende relation, og for nu at svare på Christians spørgsmål, ikke? Hvis man har skabt relation, vi er i gang med at få startet noget op med en PhD, men vi kender ikke hinanden super godt, så få taget det alvorligt, siger. Ja, og lære hinanden at kende. Lære hinanden at kende, ja, lige præcis. Ja. Og måske også have et møde, hvor man ligesom forventningsafstemmer på en eller anden måde, og det findes der helt sikkert nogle konkrete redskaber til. Det har jeg ikke fundet nogen steder, men det må man kunne finde et eller andet sted, kunne jeg forestille mig. En konkret øvelse, og det er måske ikke så meget på vejlederrelation, men du kan også gøre det på vejlederrelation. Simpelthen sætte sig ned og sige, hvad bliver rigtig godt her? Hvad bliver en udfordring? Ja. Altså, og tit er der nogle af de, det bliver måske lidt isoleret. Få lavet en study group. Jamen jeg tror, at den her konkrete teknik bliver svært, jamen, så må du finde nogen, der kan hjælpe dig med den. Men jo også oftest at sige, og det er jo sådan helt generelt arbejdslivsorganisering, at man forholder sig, okay, hvad kan vi godt? Hvad er rigtig godt her? Hvad er en styrke ved det her? Og så få den udnyttet. Og det er faktisk rigtig godt, at vi har den her særlige måde at arbejde på. Jamen, kunne vi gøre det 2 dage om ugen, i stedet for kun 1 dag om ugen? Altså kan gøre mere af det gode, også som en måde at styrke sit projekt på. Ja. Det er altså en god idé. Det er starten af projektet. Lige prøv at lave den her sådan krydstjek. Hvad bliver godt her, og hvad bliver udfordringen? Og så måske tage spørgsmålet. Jeg tror, at det her bliver godt. Jeg tror, det bliver udfordrende. Og så prøv at høre jeres vejleder, eller den potentielle vejleder. Ser du det samme? Eller ser du noget helt andet? Ser du et helt andet? Altså, er vi overhovedet enige om, hvad der er vigtigt for mig og dig? Det er en god øvelse. Og også husk, at tit har man jo måske 2 eller 3 vejledere, og de kan noget forskelligt. Og så udnytte de styrker, de har, de 2 forskellige vejledere. Det er også noget af det, jeg ville ønske, jeg havde været bedre til at udnytte min co-vejleder. Han har en sindssyg fysiologisk baggrundsviden, som jeg slet ikke har været god nok til at udnytte, fordi at jeg nok i starten var meget vidensforfængelig med det der, jeg ikke vidste, hvordan jeg skulle gå til ham, når jeg ikke kendte ham særlig godt, og simpelthen ikke har fået det prioriteret på den måde, og det kan jeg godt være lidt ærgerlig over i dag. Så det er en fed måde lige at sætte det op på, at man lige skal prøve at tænke, hvad er styrker og svagheder her? Hvad bliver godt, hvad bliver udfordrende? Og det tror jeg også bare for lige at svinge en ekstra af med samme mundfuld luft. Det tror jeg også er spørgsmålet, det der med, lad os så sige, at man er på vej ind i et allerede lidt etableret projekt. Har man så en mulighed for at få indflydelse? Jeg tror, det er det samme, man kan bruge her. Det her med at sige, okay, men for mig, så tror jeg, at det her bliver godt. Jeg tror, det her bliver en udfordring for mig. Hvad tænker du, vejleder? Hvad tror du er, så at sige, er godt og skidt for mig? Og så rent faktisk få taget den snak. Så man jo i højere grad får gjort det, hvad kan man sige, læringsmiljøer ind mere, end man tænker, men det projekt der og det projekt. Altså, hvad tror I vil fungere godt for jeres arbejdsliv i den her periode? Det kan godt lidt lyde som om, at der skal gå fuldstændig rundt på vores pædagogik, og vi skal sidde og holde i hånd i en måned, før vi overhovedet kan gå i gang med at lave noget arbejde, og det er jo ikke det, jeg mener. Men jeg tror alligevel, og i gennemsnit, så kunne vi godt investere mere tid i den her forventningsafstemning, men også at få snakket om, hvad så. Og så er man jo ikke den samme person et år inde i PhD, som man var, før man gik i gang, og slet ikke, når man nærmer sig slutningen. Der er masser af ting, man bliver anderledes ved til, og så må man jo genbesøge. Man skal også selvfølgelig passe på at sige, jamen for mig er det dealbreaker her, og det her skal jeg kraftigt, men det tror jeg bliver
fordi man jo også udvikler sig rigtig meget i det. Jeg plejer at sige, sådan en PhD-student, de laver ikke noget de første 4 måneder, fordi de render rundt i sådan en personlig krise om, hvem de er, og hvad er meningen med livet. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Ja, der går så jeg havde så stor krise det første halvår. Jeg havde det så svært det første halvår. Jeg synes virkelig, det var svært. Så kommer den der krise mod slutningen af år 2, som er sådan en, alle de andre får gode idéer, men jeg er ikke sikker på, at jeg får nogle unikke idéer, så måske kan jeg ikke blive i forskningen for evigt. Det er også en fast krise, hvor jeg sådan prøver at tage den for at sige, prøv, den kommer, den skal du tage det roligt, det bliver bedre, så begynder man at få idéer i 3. år, når man sidder og skriver sammen og tænker, måske kunne vi også lave det. Jamen ved du hvad, det er fuldstændig rigtigt. Altså mit hoved, det eksploderer lige pt. Med... Og engang tænkte du, det var kun de andre, der kunne få gode idéer, men det er ikke nødvendigvis væk. Og sådan er der nogle faste ting, og det er jo fordelen ved at være nået til 2-cifret antal PhD-studerende, at begynde at se visse tendenser. Ja. Det er ikke, og også i at sidde i en gruppe af PhD-studerende, altså af andre, så man ligesom kan støtte hinanden lidt i de der perioder og sige, men der har jeg også været, og det skal nok gå over, og det bliver bedre. Og, ja. Der er et par spørgsmål med, hvor meget forskning skal man lave, inden man går i gang med PhD'en, og det vil sige, det er jo ikke noget krav, men har man mulighed for at være med på et projekt, eller have en berøring med det, prækorrekt forskningsår, at man har en eller anden berøring ind imod det, at det er absolut en fordel. Og blandt andet er der nogle af de fundingkilder, der ligger på nogle universiteter også, som giver en prioritet. Man kan få et års funding, hvis man har publiceret noget. Man kan godt uden, det er ikke det, men det her med, at man har fået rørt det, jo også for, at man selv lige får en fornemmelse af, at det her er en arbejdsmodus, som jeg i virkeligheden kan trives i en længere periode. Ja, fuldstændig rigtigt. Men det er også lidt forskelligt fra universitet til universitet, tror jeg, hvad deres krav er. Jeg mener, at SDU har et krav om, at man skal kunne fremlægge en eller anden form for forskningserfaring. Altså, at man har prøvet et eller andet. Det behøver ikke være en publikation. Og hvis man skal have den interne funding, man kan godt komme i gang, hvis man er kommet helt fra scratch, men hvis man skal have interne funding. Ja. Yes, men lad os lige gå til det bløde her, det er måske en ting at runde af på. Apropos familieliv og fleksibilitet, kan man for eksempel gå på barsel undervejs? Det kan man godt. Det er en af de ting, det er en af de få ting, som er fuldstændig systematiseret på tværs af det meste i hvert fald. At der er puljer, som man kan søge at få dækket lønnen i en barselskontekst. Så det meste kan køre videre. Så er der selvfølgelig nogle projekter, hvor man vil være udfordret, hvis man har 6 måneders data, indsamling, rekruttering af patienter, hvor det er en skidt plan at få lavet den skude sådan lige midt i. Men det finder man jo også måder at arbejde udenom. Så som det er så nogle andre, som ender med at blive onboardet til at klare den inklusion. Eller hvad? Det finder man som regel ud af. Så nej, det er bestemt en mulighed, og jeg vil sige, jeg har vel nok haft PhD-studerende, som ikke fik børn undervejs, men jeg har i hvert fald haft flere, som gjorde. Så det er meget udbredt, og er i forlængelse, som du sagde, ikke, med, at det giver et afbræk i et øvrigt relativt travlt karriereræs, at det er jo også et tidspunkt, hvor det absolut er en mulighed. Ja, helt sikkert. Jeg synes, vi fik et spørgsmål ind den anden dag, som jeg egentlig også synes kunne være meget interessant lige at høre. Nu ved jeg ikke om dit take på, men der er en, der spurgte til Anton, har du haft et PhD-forløb, der er gået skævt? Og hvis ja, hvad gjorde I for at rette op på det? Jeg har ikke haft et PhD-forløb, der ikke er gået skævt, men de fleste er blevet rettet op igen. Jo, men der er jo ikke noget, der kører sådan noget lige i en PhD. Altså man kan sige, vi havde en PhD-studerende, som blandt andet blev indskrevet på at lave noget screening og nye metoder til at screene, og da vi så pludselig blev ramt af corona, så lavede han en PhD om coronaforskning i stedet for. Ikke? Altså, så alting, PhD'er er til for at blive lavet en lille smule om hele tiden. Men nej, vi har da haft projekter, som har kørt både lidt dårligt og lidt mere dårligt, og også nogle enkelte, som faktisk ikke ender med at gennemføre. Og hvis vi prøver at trække den lidt tilbage til, hvad er ligesom formålet med det her, jamen, så er det jo ikke, at man pinedød skal udgive 3 artikler og skrive en afhandling. Det er en uddannelse, og som alle andre uddannelser, så er det jo også reelt muligt at sige på, at det her, det er ikke det rigtige for mig, der hvor jeg er i livet. Der er med en enkelt lille undtagelse, så vi laver en lille stjerne, den vender tilbage til om lidt, så er der jo absolut dybest set ingen barriere for at stoppe andre uddannelser. Der er heller ikke nogen barriere for at stoppe en PhD-uddannelse, og det kan jo være, at man kommer igen og gør det en anden gang. Det kan også være, at man så lærer, at det her, det var ikke en måde at arbejde for mig, eller en gruppe, jeg fungerede godt i. Den lille stjerne, det angår, der er den lille unikke ting, at vi nogle gange jo så her har lukket nogle patienter til at lægge krop til nogle eksperimenter, og sådan, hvor vi har noget data, som skal ud, og det kræver i de tilfælde, trods alt lige man får lavet en klar plan og realistisk plan
plan for, jamen, hvad gør vi så med de data, nogle andre, der kan få lov at gøre dem færdige, så vi ikke ender med at have brugt menneskers blod og andet godt, sved og tårer, bogstaveligt talt nogle gange, uden at der kommer forskning ud af det. Jeg har jeg gerne vil nå at svare på, så er jeg, tror jeg, tilfreds. Det var den her med, er det spild af tid at gennemføre en PhD inden for noget andet end drømmespeciale? Nej, det er det ikke. Det er en skidegod idé at lave PhD for noget andet end drømmespeciale, fordi du som PhD, og det er tilbage til, hvad er en PhD, du bliver ikke super specialist i det, du har skrevet PhD i, og det er nu din spidskompetence resten af livet. Jeg skrev PhD i et eller andet med blodfortyndende. Det var jeg så god til nogle år, og nu er jeg ikke rigtig fuldt med. Men jeg lavede også noget med noget registermetode, og det var spændende, og det er jeg så fortsat ned af. Det er en uddannelse, og du vil i absolut grad kunne overføre de ting, du lærer, hvis du laver en god PhD, altså ikke en forskningstung god afhandling, men får et god uddannelsesforløb, så er det tilbage til, som du sagde før, Marie, det med de kompetencer, man nu engang erhverver sig. Det er jo en meget bred kompetenceportfølje, og det går på alt muligt andet end det emne, som du skriver i. Det er næsten det mindste. Det er helt vildt. Altså, og det er jo nogle, altså jeg vil sige igen nu, hvis jeg skal snakke for lægerne, så er det jo nogle kompetencer, som det ellers mange steder er, hvad kan man sige, noget vi skal opnå i vores fritid. Som det er noget vi skal opnå ud over den tid vi ligger på afdelingen. Så det er jo også et fantastisk sted at faktisk have noget tid til at blive dygtig til de her ting og få lov at avancere dem, uden at man er dødsens træt klokken 9 om aftenen og hvad ved jeg, ikke? Eller han kan så det synes jeg, på sig, eller han kalder på sig, eller dagen efter en nattevagt og sådan noget. Så jeg synes bestemt ikke, det er spild af tid. Altså, jeg er jo ikke uddannelsesansvarlig overlæge, men jeg er helt sikker på, at de kompetencer, de gør sig gældende, uanset hvad for et speciale man så ender i. Ja, og lad os det ind på den. Skal man så kun tage en PhD, hvis man gerne vil være professor? Så det er en rigtig skidt plan, for det er været 0,1% af dem, der laver en PhD, som ender som professor. Det skal man i høj grad også, hvis man godt kunne tænke sig at bidrage til sit fag. Skal man så nødvendigvis forske resten af livet, hvis man ved siden af, og er det så sådan en billet til, nu har jeg fået en PhD, så skal jeg sidde alle mine aftener i løbet af min kliniske arbejde? Nej. Fordi man bliver også bare rigtig meget god til nogle andre ting, strukturere sin tid, man bliver god til at læse forskningslitteratur og trække det med ind i sin klinik, finde ud af noget forskningslitteratur, som godt nok er udgivet, men det burde nok ikke have været, det skal helt sikkert ikke inddrages i klinikken, og alt muligt andet. Ikke? Så nej, det giver mening at tage en uddannelse på den her måde, også selvom man ikke nødvendigvis skal forske videre. Det kan vi jo tage en live om en anden god gang, den her med, hvad fanden gør man så den der overgang ud af PhD'en, og hvordan lander man godt på benene, og skal man ikke? Ja, det er fordi, det er også et helt år, det er faktisk noget, det jeg arbejder mest med, lige sådan noget mid-career vejledning, hvordan kommer man så om på den anden side. Og hvis vi laver en lille teaser til en ikke helt planlagt live endnu, men det kunne være, det kunne blive, så er det jo det her med, at man så endelig tænker, nu har jeg styr på det, nu ved jeg, hvordan er en god PhD-studerende. Og de postdocs, der brænder op allerhurtigst, det er det, man tænker, så skal jeg bare gøre mere af det samme, når det bliver postdoc. Og det er desværre ikke det, man skal. Man skal lave noget helt andet. Så der kan man virkelig blive snydt. Men der er jo udfordringer i alle faser af arbejdslivet. Af arbejdslivet. Men det er en kurve opadgående. Ja. Men jeg tænker, der er kommet nogle spørgsmål her, som jeg kan svare på i den Q&A, som jeg er i gang med at forberede. Sådan noget omkring løn, og om det kan være en ulempe, og noget med engelsk og sådan noget. Det tænker jeg kan tage i den Q&A. Det er fantastisk at opleve alle de entusiastiske spørgsmål, jeg sidder her og gang med kigger ned, fordi jeg har en liste over alle de her ting, og tænker, det kunne vi også have nået, men sådan er der jo så meget, og vi må så håbe, vi kan få det med i din Q&A, som du siger. Det har været super fedt, både at der har været så mange, som har haft lyst til at bidrage med spørgsmål. Jeg tror, vi er lidt forsigtigt, at vi på i hvert fald 60-cifret antal mennesker, der har spurgt, om de kunne få en optagelse af det her til en anden god gang, og deltagercounten har ligget og hygget sig på den omkring de 300 hele vejen igennem, så det har været enormt fedt at mærke den entusiasme, der ligger i det. Vi er fordelt nok via vores begge, men særligt via Yngre Lægeliv. Jeg kan altid læse, at man skal kalde dig Yngre Lægeliv. Det virker underligt, men Marie Strofil. Nogle af de her ressourcer, som er refereret til også den her artikel omkring, hvad lytter du ind til? Er det murstenene, eller er det din vejleder? Og også lidt om forskningsprioritering, om evnen til at sige nej, og lidt andre sådan basisressourcer. For det er jo som sagt et emne, som jeg har brugt en del krudt på, så der ligger lidt, det vil vi sørge for. Det synes jeg, vi skal udnytte, at det faktisk ligger der tilgængeligt, så man kan bruge det. Og jeg tænker, jeg deler det i nogle stories her bagefter, og lægger det i highlights, så man altid kan finde det. Fedt. Jamen, så må tak vi for bare aften. Det har været så fedt at have jer med. Ja,
Det har været virkelig fedt, og tusind tak for alle jer, der har været med. Det er, altså det vil jeg bare sige, når man bruger sin fritid på det på den her måde, og arrangerer det, og der så er over 300, der kigger med, det er bare fedt. Og jeg håber, at I fik noget ud af det, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at få optagelsen tilgængelig. Ikke? Det er godt. Fedt. Jamen, tak, og have det godt. Tak for jer. Tak for det. Hej. Hej.